Jeg skal lige have et billede af, hvordan det sådan cirka kommer til at se ud, fordi der kommer til at cirka at være... Hvad fanden var nu vi regnet ud? Her første omgang. Fordi vi starter med motor og sådan noget, sådan at den kan komme op og køre. Så bagefter så tager vi prioriteten på gejl og style. Der er noget gejl på i forvejen, fordi der er smækgas, som nogle folk de kalder det, og der er... Hvad det hedder... Og der er sådan naked bar, men det er fordi standard. Den er naked standard. Sådan fungerer det her. Håber vi den stadigvæk står her. Det gør den fandme. Der er jo allerede noget gejl, hvis man kan se det. Sådan, ja. Don't mind. Cyklen her, det er min mors. Ja. Selvfølgelig Animosen, den kommer også på, når den skal køre. Men grunden til, at den ikke kører lige nu, jeg har ikke engang en skruetrækker. Det er fordi hele tændingen den rev sig løs, da jeg fik den spændt, så ja. Og så er der jo allerede, altså jeg skal have fundet noget med den her knap her. Fordi det er jo ikke, det her det er jo ikke optimalt. Jeg skal sidde og trykke på knappen her. Men stadigvæk, altså det er bedre end hvis det var, at jeg ingen knap havde. Og selvfølgelig, vi beholder det her lækre smækgas her, nu kan jeg lige. Den skal rykkes om, sådan at, fordi at karburator, det der kommer til at ske med den, det er, olietanken her, den bliver fjernet. Så kommer der kommer en jokmotor på. Jeg er stadigvæk lige fundet ud af med kickstart-skjold, for jeg kan ikke huske om Hottens kickstart-skjold passer. Men så må jeg finde ud af et eller andet midlertidigt, fordi at jeg har en kickstart-skjold, hvis jeg skal køre med den. Ja. Der kommer til at sidde en 21 mm karburator ud her med et high power filter. Så olietanken bliver fjernet, den virker alligevel ikke, fordi at jeg kom til at have flægten, da jeg skulle pille den fra. Selvom at jeg havde pillet den fra før, så knækkede oliefilteret, og som jeg forstår, så må man ikke køre uden oliefilter. Og især oliefilter, fordi at det kan blive noget rigtig skidt, når det er, at man gør det. Men ja, altså, alt strøm virker stadigvæk på den. Der er ikke noget galt med det. Alt strøm virker på den. Selv LED-barn trænger lige til en lille viftning, fordi der er noget spindelvæv på. Og så grund til de her skruer her, det er her. Den der, det er fordi, at der kommer til at sidde en Animos-beskytter, altså, hvad fanden nu den hedder? En bagagebærer. Og så baglyset, der skal jeg lige have fundet ud af det, fordi der sidder nemlig Angel Eyes i. Men så vidt som jeg fik at vide af ham, som der har proppet det i, så kan det være, at den ikke er blevet sat ordentligt til, så den er brændt af. Enten selveste Angel Eyes'ene, der er brændt af, eller også så er der sket noget herinde med ledningerne, og jeg gider ikke lige kigge på det sådan nu. Fordi sådan, mandag der skal ud og hente alle delene, og der skal til Speedline, så skal jeg ned til Hasselager, tror jeg nok det var. I hvert fald nede i Aarhus S, så ja. Og grunden til at jeg gerne vil have en bagagebær på det, fordi så beskytter den også både baglys og min Animos. Ja. Sædet her, det er et lædersæde fra en god ven ved navnet Joe. Nu har jeg ikke rigtig lige min nøgle på mig til den. Men min nøgle på, der er så kubt, det går. At den kan åbnes uden. Her har vi nummerpladen, den får jeg ikke lov til at se. Her har vi den, som der skulle på udstødningen her, men udstødningen den skiftes nemlig ud. Der kommer en Stage 6 Sport Pro brugt udstødning på, fra en af de gode kammerater på TikTok. Selvfølgelig. Så har vi selvfølgelig, den er ikke sat til lige nu, men vi har en oplader her. Sådan en lækker oplader til det hele, kædelås og lidt ekstra ruller og sådan noget i den stil. Vi har bare standardværktøj hernede. Nogle handsker og alt det der. Og så havde min oplader, den virkede før, men jeg tror jeg glemte at få sat stikket og det hele til igen. Og grunden til at jeg har lædersæde på nu, det havde jeg ikke før. Det er fordi den knækkede hernede, det gamle sæde. Den knækkede nemlig lige her. Så ja,
Og så er jeg ved at finde ud af, hvilke og hvad farver jeg skal køre med. Fordi, ved jeg, jeg har gjort det, som jeg har gjort. Ved at sætte alle klistermærker på. Så mister jeg det der, og jeg har ikke flere af dem. Det der, og det der. Den har jeg en hel rulle af. Og Speedline klistermærker, dem har jeg vist også en del af. Jeg tror, der er en galt her. Den skal alligevel også skiftes ud. Og LED-barnen, den skal jo også på. Jeg vil igen over mig. Om jeg lige skal tage et paintjob, og så male den mat sort. Jeg ved ikke, om I kan se det for jer, men sådan mat sort i toppen, og så mat rød i bunden. Altså så fader den midt på. Eller mat sort foran, og mat rød bagpå. Eller for den sags skyld omvendt. Jeg tror faktisk, det vil være federe med mat rød foran, og så fader den out til mat sort her om bagved. Det. Eller så kører vi med en næsten basic knallert. En mat rød. Nej, ikke en mat. Metallic rød. Ja. Håndtagene beholder jeg, og det er kun fordi, jeg synes ikke engang de er grimme, jeg synes faktisk de er fucking pæne. Og selvfølgelig den her bremsekaliber her, den her bremsemaster her, den skal have en omgang slævning, og så skal den males. Det, eller så skifter jeg den om til den jeg fandt på Speedline her den anden dag. Sådan en lækker maskine, hvad den har, CNC skåret en. Den i Nardo grå, tror jeg nok det var. Sådan en til en jok. Jeg kan så se mit stel, det blev, eller mit styr, det blev lidt bøjet der. Men ja. Og der er et eller andet galt med mit bearing, eller kulejet i forhjulet. Jeg ved ikke hvad det var. Jeg kan lige tjekke igen. Jo, det er der stadigvæk. Men min bagrum skal også lidt på, så det er fair nok. Støddæmper beholder jeg, fordi det er den er lidt dyr. Ja. Meget af det skal ændres, men så vidt som jeg forstår, så er kickstarten, ikke? Den passer ikke på en jok. Ja. Så. Og der er købt tænding, fordi jeg skal være sikker på, at det hele det passer, så der er købt ny tænding. Ja, nu siger jeg bare det hele. Der er købt tændspole, der er købt stator, der er købt... nej, statoren den er med til blokken. Men der er købt tændspole, og der er købt svinghjul. Så der er det hele til en næsten ny tænding. Blokken den er samlet, der er en Stage 6 grumser på, ikke en HPC, men en Stage 6 Sport Pro, det passer fint nok til det cylinder jeg har. Et lækkert Stage 6 Big Racing, udgået cylinder, støbejern, 70 kubik. Det er nemlig det der er irriteret ved den, så jeg kunne ikke rigtig købe nye pakninger, men jeg har ikke læst på det, jeg ved det i forvejen. Også ham jeg har købt af, en der også har købt knallert meget på et tidspunkt, men nu har han fået kørekort. Pakningerne er identisk til et Stage 6 Street Race cylinder. Så de bruger faktisk identiske pakninger til hinanden. Så ja. Så der har jeg bare købt et Stage 6 Street Race pakningssæt. Og så propper jeg på bundpakningen, der propper jeg lidt flydende pakning på også. Sådan meget mikrolag for at være sikker. Fordi sidste gang jeg gjorde det med sidste gang jeg proppede et helt standard bundpakning på, der var den utæt ved bundpakningen, og der ved jeg ikke hvorfor. Jeg havde renset det hele, så ja. Så ja. Nu prøver vi med det her og lave den til en hotjog. Faktisk så må man nærmere sige, jeg ved ikke om det er fordi jeg sådan er lidt selvsikker i det, men eller om jeg sådan er lidt, jeg ved ikke hvad man kan kalde det, men sådan lidt, jeg ved ikke hvad fanden man kan kalde det, men egentlig så bliver det en special edition hotjog, fordi stillet er fra en PGO Hot PMPS Sport Naked version. En af dem der er meget få af i Danmark åbenbart. Altså den er standard sådan her. Den er standard. Styret det er standard. Altså alt er standard på den undtagen støttefod og sæde
og LED-baren selvfølgelig, og styrpuden, og håndtagene, og gashåndtaget. Ellers så alt standard. Altså decideret. Undtagen, altså der er noget motoren, der ikke er standard. Og det er fordi, at jeg har proppet en sportvariator på, og jeg har proppet en 3G-kobling på. Men den kørte ikke særlig godt med det, så ja, kogt. Men jeg håber, I nyder den her video. Og skriv et kommentar, hvis I har nogle bedre idéer, end hvad jeg har til den. Og skriv, hvad I synes. Sådan, om det skal være mat sort, mat rød, fade down, eller mat rød, mat sort, fade backwards, eller for den sags skyld metallic rød, eller bare standard metallic sort, eller jeg skal gå med det helt standard hot-skjold, som jeg også har til at lægge, et af de helt gamle, men pisse dyre, hvor der decideret står hot på siden, ikke den hvor der bare står HOT, den hvor der står hot 50. Jeg mener det er sådan, det er i hvert fald et lidt dyrere skjold. Men ja, skriv i hvert fald i kommentaren, hvis der er, I har nogle bedre idéer. Og så skriv i kommentaren, hvis I har nogle forbedringer selvfølgelig. Og hvis I ved noget, som jeg ikke ved omkring motoren og det hele. Jeg kan se, jeg har lige glemt at proppe den der fucking tingest hernede igen. Jeg har ikke tænkt over min motorcykel, den har fået lidt electric tape, fordi at hun valgte at ødelægge håndtagene. Det var sådan en gamle pisse lækre læderhåndtag, som hun har valgt at ødelægge. Men, ja.